Karolina, kan du starte med at fortælle lidt om dig selv og hvad du laver til hverdag? Det kan du sørme tro. Jamen, mit navn det er Karolina Kærsner, og jeg arbejder som sundhedscoach, holistisk sundhedscoach og livsstilsmentor. Og som vi nok kan regne ud, så en stor del af det arbejde, det handler om kost og motion og vores livsstil. Men det er sådan den ene del af det. Der er også en anden del, som er mindst lige så vigtig og som fylder mindst lige så meget. Og det er faktisk det indre arbejde. Altså hvor at vi faktisk går ind og arbejder rigtig meget med, hvordan vi har det. Fordi det har jeg faktisk opdaget, at det er en lige så stor del af det at leve sundt. Men det kommer vi helt sikkert mere ind på. Ja, så vil vi høre, om du kunne fortælle din historie kort. Vi har jo læst lidt på din blog og sådan lidt, om du har lyst til at fortælle det. Ja, det kan du sørme tro. Altså jeg har arbejdet med det her på fuld tid i 2 år. Og for inden da, altså min egen sundhedsrejse, kan man sige, den startede sådan set for over 10 år siden, hvor at jeg vejede lidt for meget. Jeg havde det ikke ret godt. Mit energiniveau var ikke ret højt. Jeg havde super dårlig selvtillid. Jeg var så nervøs og generet altid, og turde faktisk ikke rigtig at gøre noget af alle de ting, jeg gerne ville. Så havde jeg enormt meget allergi og eksem, og min krop den var bare i det hele taget et rigtig skidt sted at være. Så jeg startede med at ligesom gå ind i de her ting med, hvordan jeg kunne få min allergi og mit eksem til at gå væk, og hvordan jeg kunne få det bedre i min krop. Og det var en lang rejse, fordi jeg tog mange omveje. Fordi der jo er, som I nok også allerede har opdaget, der er simpelthen så mange forskellige valgmuligheder derude. Altså der er så mange, som fortæller os, hvordan vi skal spise, og hvordan vi skal træne, og hvad der er det rigtige at gøre. Så jeg prøvede det hele af, og sprang fra det ene til det andet, og indtil at jeg så fandt ud af, hvad der i virkeligheden virkede for mig, og det er så det budskab, jeg arbejder med, så give videre den dag i dag. Hvad var det, så der gjorde til det? Jamen det var simpelthen det her med, at jeg havde det så skidt i min krop, og at jeg tænkte, at det kan simpelthen ikke være rigtigt, at det skal føles så dårligt, og det kan ikke være rigtigt, at altså der må simpelthen være noget bedre. Og det første, der ligesom motiverede mig til at gå ind i hele det her sundhedsunivers, det var jo som sagt det her med kroppen. Men da jeg ligesom havde fået fikset det, jamen så var det sådan set denne her følelse af, at jamen jeg havde fået fikset de her ydre ting, som min krop, jamen den havde det meget bedre, men så nåede jeg til et sted, hvor at jeg faktisk følte, at nu burde jeg have det rigtig godt. Fordi kroppen den spiller, og jeg har styr på de ting, jeg gør, men alligevel så følte jeg, at det var hårdt arbejde, som om, at jeg hele tiden skulle passe på ikke at falde i, og jeg skulle hele tiden bruge en masse energi på at træne nok, og spise godt nok, og gøre de rigtige ting. Så det var ikke sådan naturligt for mig at gøre de her ting. Så det motiverede mig så til del 2 af det, hvor jeg sådan gik i dybden med det mentale og det indre arbejde. Ja. Det er klart, at du har fået en masse selvtillid ud af det, som du fortæller, men hvad har du fået ud af det? Altså jeg vil sige, det absolut vigtigste, den største gave i hele det her, det er faktisk det her med, at det faktisk har forandret mit liv på den måde ment, at jeg nu tør gøre de ting, som jeg før var bange for, og at jeg tror på, at jeg kan ting. Så selvom at jeg stadigvæk bliver pisse skræmt over alt muligt, og når jeg skal prøve nye ting, så er det stadigvæk pisse skræmmende, men nu tør jeg gøre det. Så jeg lader ikke den her frygt holde mig tilbage. Og det synes jeg i virkeligheden har været det, jeg har fået absolut mest ud af det. At jeg tør være mig selv, faktisk. Hvad synes jeg kalde den livsstil, du har nu, og hvad var den før? Altså min livsstil før, den var ret barsk, vil jeg sige. Det var en meget usund livsstil på alle planer. Ikke kun i forhold til kost og træning, men også i forhold til den måde, jeg levede mit liv på. Jeg pressede mig selv enormt meget, så jeg lyttede ikke til mig selv. Jeg lyttede ikke til, hvad der føltes godt. Jeg gik bare med det, som jeg troede, der var det rigtige. Altså gøre så meget ud af min skole som absolut muligt, selvom jeg var træt. Arbejde så meget som overhovedet muligt bagefter, selvom jeg var træt. Feste i weekenderne, fordi det var det, man skulle, selvom jeg var træt. Altså de her ting med hele tiden at gå imod mig selv, fordi at jeg følte, at jeg skulle følge med og være god nok. Ikke?
Så i forhold til nu, der er det jo igen det her med, at nu lytter jeg til min krop og til min egen behov, og så er det ligesom det, der får lov til at fylde, og det, der får lov til at bestemme, hvad jeg i virkeligheden vælger, frem for hvad man burde, eller hvad andre synes måske. Ja. Hvad er din holdning til en sund livsstil? Hvad er en sund og usund livsstil ifølge dig? Det er faktisk et vanvittigt godt spørgsmål. Fordi jeg tror, og nu er jeg lidt fræk, men jeg tror, at rigtig mange mennesker har denne her lidt firkantede holdning omkring det her. Netop det her med, at jamen, en sund livsstil, der skal man gøre sådan og sådan og sådan, og en usund livsstil, det vil sige det her, det her, det her. Og det, som jeg har opdaget, som jeg synes, der er vanvittigt vigtigt, det er, at der findes ikke et svar på, hvad en sund livsstil er, og hvad en usund livsstil er. Fordi det vigtigste er faktisk, at vi går med det, som føles godt for os. Så det, som jeg ligesom kan lære fra mig, det er, hvad er en sund livsstil for mig? Og så kan jeg jo fint dele de redskaber, som giver mening for mig. Men det vigtigste er sådan set, at jeg kan viderebringe budskabet omkring, at vi skal lære at lytte til os selv. Så det, der føles godt for dig, jamen det er det, der er en sund livsstil for dig. Hvad er dine personlige grænser, for eksempel inden for kost? Går det nogle gange for vidt? Super godt spørgsmål igen. Og der vil jeg sige, det har det jo gjort rigtig meget. Det har gået for vidt for mig i begge retninger. Både i forhold til, at jeg har levet alt for usundt og proppet mig med alt muligt lort og overspist et helt glas Nutella ad gangen, fordi jeg bare cravede det for vildt. Og det var sådan den ene yderlighed. Den anden yderlighed var det her med, at sådan kampen efter at virkelig få en krop, der afspejlede alt mit hårde arbejde og min sunde livsstil. Så jeg begyndte at tælle kalorier og gik sulten i seng hver dag, og jeg levede faktisk nærmest af broccoli og kylling til sidst, fordi det er ligesom det, der er færrest kalorier i. Og jeg så da også hamrende godt ud i bikini det halve år, det så varede, ikke? Man var totalt sulten hele tiden og havde det helvede til, at det eneste, jeg i virkeligheden gjorde, det var at tænke på mad, ikke? Så man kan sige, det er sådan to sindssyge yderligheder. Ja, hvad er for dine personlige grænser af information? Altså, kan det også blive for meget? Absolut. Absolut. Og der vil jeg sige, at en af de vigtige ting her, det er igen det her med, at rigtig mange af os faktisk træner, og det har jeg selv gjort rigtig meget, men vi træner simpelthen fordi, at vi gerne vil tabe os. Eller hvis vi er en mand især, så træner vi måske, fordi vi skal være store, stærke og muskuløse. Og det er også fint det her med, at vi for eksempel gerne vil tabe os, men det skal bare ikke være den motiverende faktor, synes jeg, for at træne. Fordi i virkeligheden, hvis man stiller det sådan lidt firkantet op, så kan man sige, jamen, jo mere vi træner, jo mere sultne bliver vi faktisk også. Hvis vi lytter til vores krop i hvert fald. Og hvis vi bare sidder på vores flade, så bliver vi jo sådan set ikke så sultne. Altså kroppen har jo ikke brug for så meget brændstof. Så derfor så plejer jeg faktisk gerne at invitere folk til at træne, fordi at vi får det godt af det. Fordi det føles pisse lækkert for kroppen. Vi får energi, og vores krop den bliver stærk og sund og smidig, og den føles lækker at være i. Og det betyder så også, at vi skal ikke, jeg mener ikke, at vi skal træne amok. Altså det her med, at jo mere, jo bedre, det synes jeg ikke. Jeg synes det vigtigste er, at vi træner, så det er sjovt, og så det føles godt. Så det her med at sidde på en spændingscykel i 4 timer i træk i kampen for at blive slank eller bikiniklar, det synes jeg er sådan lidt, det synes jeg er meget anti-selvkærlighed. Så jeg synes, at det er federe, og så gør det, man nyder det, man synes, der er sjovt. Om det så er fodbold, eller hula-hop-ring, eller styrketræning, hvad det end er. Altså, bare man bruger sin krop, det synes jeg er det vigtigste. Vil du mene, at flere livsstil og et sundt, altså for kroppen, og det der med, at man skifter livsstil? Ja, altså, jeg synes faktisk, at det er sådan, så at det er vigtigt, at vi er meget fleksible. Jeg synes, det er meget vigtigt, at vi ikke låser os fast på én livsstil. For eksempel så, et eksempel, det er paleo. Det har jeg helt sikkert hørt om, ikke? Og hvis man går ind på nogle af de her forumer, så vil man hurtigt opdage, at det kan være meget firkantet stillet op. Så noget af det, der bliver brugt rigtig meget tid på, det er det her med, hvad må man spise, og hvad må man i hvert fald ikke spise. Og så kan der komme store diskussioner ud af det. Og det, der i virkeligheden sker, når det er, vi låser os fast på én livsstil og én kostretning, det er, at så er der ikke plads til at lytte til os selv. Og vores kropsbehov og vores behov ændrer sig hele tiden.
det er nærmest fra dag til dag og uge til uge. Det kommer an på årstid, det kommer an på, hvad vi laver. Hvis vi er piger, kommer det an på, om vi har menstruation eller ej. Det kommer an på så mange ting, så derfor er det så vigtigt at så være fleksibel. Så jeg synes, det er super fint at så finde nogle livsstile og nogle kostretninger, som kan inspirere os, og hvor vi kan få en masse gode idéer. Men vi må gerne hoppe lidt fra det ene til det andet, prøve nogle ting af. Hvad føles egentlig godt for mig, og hvad fungerer for mig? Så det synes jeg er rigtig fint, at man springer lidt rundt og mærker efter. Ja. Tænker du selv træner for meget og for meget ved din livsstil, eller føler du egentlig, du er et passende sted nu? Jeg vil sige, at jeg føler, at jeg er et rigtig fint sted nu. Jeg vil faktisk sige, at det er lige før, at jeg nogle gange føler, at jeg tænker for lidt på det, fordi at jeg jo arbejder med det, jeg gør. Men jeg har virkelig fundet ud af det her med, at som jeg også har nævnt et par gange allerede, men det her med, at det vigtigste er virkelig at lytte til mig selv. Og det betyder også, at jamen, der er faktisk perioder, hvor at jeg ikke tænker ret meget over det. Og det tror jeg simpelthen er fordi, at det er sådan en balancegang. Fordi jeg havde den der periode, hvor at jeg slet ikke tænkte over det, hvor jeg levede mega usundt og havde det rigtig dårligt. Og så havde jeg den der helt anden periode, hvor at jeg tænkte alt for meget over det. Jeg var helt ekstrem, og igen havde det virkelig dårligt, bare på en anden måde. Så nu der har jeg ligesom mærket, okay, det føltes ikke så godt, og det herovre, det føltes heller ikke så godt. Så det der sted sådan lidt mere midt imellem, hvor at man faktisk lever normalt, men bare lytter til sig selv og tager nogle mere selvkærlige valg. Det synes jeg giver rigtig god mening. Så du fortæller også, at du har været på usund side, og der har også været henne måske, hvor det har været sundt, hvor det igen har været usundt. Så kan du forklare lidt mere, uddybe mere, hvordan det har været overvejet på den der, hvor det bliver for sundt? På den grænse, hvordan er det? Altså, du spørger, hvordan man kan sige, at det bliver for sundt, for eksempel, ikke? Altså, hvornår jeg mener, at man så hopper over den grænse, ja. Ja, det synes jeg, at det gør, når at vi begynder at så skulle leve efter nogle regler. Når det er, at vi... jeg synes faktisk, at lige så snart, at vi sætter en regel op for os selv, det her må jeg ikke, eller det her skal jeg. Så jeg skal træne 4 gange om ugen, eller jeg må ikke spise slik. Lige så snart vi laver en regel for os selv, også selvom at det lyder som en fornuftig regel, lige så snart vi laver en regel for os selv, så synes jeg faktisk, at det kommer over. Så synes jeg, at vi går over grænsen. Fordi at vi har det ikke super godt, når vi lever efter regler. Altså det kender I sikkert også godt fra jeres forældre. Når vores forældre siger til os, det må du ikke, så er der et eller andet inden i os, der bare siger, det skal jeg det der. Og på samme måde er det, når vi selv sætter en regel op for os selv, at jeg må ikke spise slik, så er der et eller andet inde i os, der bare siger, jeg skal have det der slik, og det skal bare være nu. Eller, jeg magter ikke at træne, fordi nu har jeg sagt til mig selv, jeg skal. Så lige så snart, at vi går ind og laver de her strenge regler for os selv, så synes jeg, at det skal være vores alarmklokke, der lige skal minde os om, at nu er vi altså lige gået lidt for vidt. Nu arbejder du sådan med at hjælpe andre, men hvordan er det, du hjælper andre med at sætte grænser for dem selv? Det er faktisk det mest simple svar på det er både det, jeg lige sagde, men også det her med at lytte efter. Så lige så snart, at der er noget, som ikke føles godt, så bliver vi nødt til at slække lidt på vores grænser. Så har vi presset os selv for hårdt. Og det er jo noget, vi alle sammen kan være virkelig gode til at gøre, ikke? På den ene eller den anden måde. Det her med, at vi presser os selv for hårdt. Fordi vi igen har den her idé om, at det behøver ikke at føles godt. Vi skal ligesom knokle os til det. Og det skal vi altså ikke. Det skal føles godt undervejs. Så det bedste redskab, jeg faktisk giver mine klienter og dem, som kommer på mit forløb, det er faktisk det her med at mærke efter. Altså mærk, hvordan føles det for dig? Hvad vil føles godt for dig? Og hvad vil føles mega nederen for dig? Og gå efter det og bruge det til at sætte dine egne grænser. Ha' det så godt. I lige måde. Tak.